Er der noget smukkere end Komosøen en stille, fredfyldt lørdag morgen? Træbådene ligger og skulper i vandkanten. De smukke gamle paladser er her. Men ja, ved I hvad? Det er der faktisk. Fordi på den anden side her, er der fyldt med fede biler. Jeg er til Concours d'Elegance ved Villa d'Este ved Komosøens bred. Det er, forestil dig, en hundeudstilling, bare med biler. Det vil sige, at der er forskellige kategorier af biler. Og skal de konkurrere internt i de kategorier om, hvilken bil, der er den smukkeste og den fedeste. Og ved I hvad? Jeg synes bare, vi skal starte fra den ende af og så se på de her kategorier. For det her, det er de smukkeste, de dyreste, de mest eksklusive biler i hver kategori. Villa d'Este er sammen med Pebble Beach USA den ultimative, klassiske bilkonkurrence i hele verden. Og jeg er blevet inviteret med, og dermed er I også blevet inviteret indenfor. Så lad os starte med at se på det. For mig, der er biler passion. Jeg elsker at diskutere biler. Vi bliver nødt til at gøre det på et oplyst grundlag. Så selvom du følger YouTube-kanalen, så vil jeg anbefale dig at købe denne her. Kuffert og Kjørhenskers automobilårbog med alle mulige fede fakta og fede historier. For så kan vi rigtig diskutere biler, og så kan vi rigtig være uvenner, for det er faktisk der, bilentusiasmen lever allermest. 299 kroner. Klik på linket. Ved I hvad? Lad os starte med mine personlige favoritter. Den her kategori hedder Jagten på 300 km i timen. Her er Porsche 959, der kunne køre 317 km i timen, så vidt jeg husker. Den slog 300 km i timen barrieren. Men her er nogle af de andre biler, som var med i konkurrencen om at komme over 300 km i timen. Lamborghini. Her er der Ferrari 288 GTO. Så er der en konceptbil her, Aston Martin Bulldog, som er crazy, altså ligner en Aston Martin på steroider. Lamborghini Miura og selvfølgelig den store SM, som faktisk kom over 300 km, så vidt jeg ved, på Bonneville. Så det var en kategori. De biler kæmper om blandt nogle dommere, som ved vanvittigt mange biler, om at være de smukkeste, mest elegante, mest velholdte biler ud i jagten på 300 km i timen. Den første kategori er I på stadigvæk, for der er mange flere, og de bliver kun dyrere og federe. Prøv at se det, I ser her. Det er dommerne. De her stråhatte. De er i gang med at bedømme bilerne og gennemgå en efter en, for at finde ud af originalitet, dokumentation. Det er essensen af konkurrencen, den sidder i dem. Det er Concours d'Elegance in action. Ejeren står der og forklarer og fortæller, mens dommerne skal have tændt lyset for at se, om lysene virker og sådan noget. Det er fuldstændig, altså det er lidt ligesom et meget, meget, meget avanceret bilsyn, at bilerne simpelthen bare bliver gennemgået A til Z for originalitet og hvad er historien, og stemmer det overens. Så er vi kommet til Ferrari'erne. De er nogen, som jo faktisk ikke hedder Ferrari, som mest af de her Ferrari'er, fordi den blev lavet af Enzo Ferraris søn og havde kun en 600 motor, og det kvalificerede åbenbart ikke til, at man måtte have den stejlende hængst. Derfor hedder den også kun Dino foran, og ikke Ferrari som den her, I kan se her. Dino, hvor her står der Ferrari 275. Nu bliver det dyrt. Så er der denne her, som jeg synes er ret speciel. Så er dommerne i gang igen. Den her bil var også en del af en speciel bil Pininfarina lavet for Ferrari. Og det, der er endnu interessant, er, at det her ikke også, det er faktisk den første Ferrari med centermotor indtil da. Der havde de alle sammen været som den der, eller dem her, altså lang næse, motoren foran. Men trenden i motorsport var, at bilerne skulle have hækmotor, så Ferrari besluttede sig for at lave en bil med hækmotor. Og den blev så sidder sig den her, som altså er den første hækmotoriserede Ferrari. Og nu siger jeg hækmotoriseret, det jeg mener er selvfølgelig centermotoriseret. Prøv at se, hvor langt fremme motoren sidder og ligger langt foran bagakslen. Det er den ene ting, der er interessant. Den anden ting, der er interessant ved den, er prøv at kigge herinde i. Den har ikke bare et førersæde, der sidder i midten, meget motorbrækket, men den har faktisk tre sæder. Ligesom McLaren F1.
Men altså den første centermotoriseret Ferrari nogensinde er den her 365P Berlinetta Speciale fra 1966. Ja, tæskefed. Så er der her Super Americana. Så kommer vi op og nærmer os noget lidt mere stramt. Kunne vi godt have bare sådan, at prøve at se, hvor fine de her biler er. Prøve at se, hvor velholdige de er. Prøve at se. Det er svært at se, men det er så vanvittigt fint håndværk. Wow. Altså, kæmpe wow. Og så har vi en 250 GT Zagato. Som er noget af det dyreste, man kan komme i nærheden af. Blandt nye biler. Eller klassiske biler. Shit, den er vild. Og Zagato er det her italienske designhus, som i virkeligheden tager udgangspunkt i biler, så laver de mere spidse, mere aerodynamiske, mere specielt. I kan se her, der er det særligt toppen her. Der gør den unik. Men 250-modellen var lige indtil for nylig blandt verdens allerdyreste biler. Nu er det den Mercedes, der er blevet solgt for 1 milliard. Men indtil da var Ferrari 250 noget af det dyreste, du overhovedet kommer nærheden af. Og de er stadigvæk dyre. Altså vi snakker plus 100 millioner kroner for en klassisk vogn fra 65-56. Prøv lige at tjekke, hvor stor den her bil er. Det er en hyldest til Mercedes' kompressor. Vi snakker 1939. Ja, det var der, hvor det var lidt stramt i Tyskland, rent regimemæssigt. Men den er jo sindssygt en bil. Så manden bagved, han er altså en fuld størrelse tysker på over 1,85. Den er simpelthen så crazy. Men i 30'erne, der lavede Mercedes en serie fuldstændig vanvittige kompressormotoriserede vogne. Og der er flere. Den her, som er med mere en roadster, sportsvogn. Så har vi en... kan man bare se, hvor fede de er, altså. Og her også. Og her, der blev det sportsligt. Der er lidt Bjergkøbing Grand Prix over, ikke? Kan se, hvor bilerne er. Og herover. Der er nogen, der går all in på farven. Jeg har svært ved at tro, det er originalfarven, men hvis det er det... Ja, det er det nok, for ellers ville det nok ikke være med her. Prøv lige se detaljerne. Prøv at se, hvor fint den er. Lygterne. Ja, så vildt her. Så er der så projektøren, man kan justere, hvis man gerne vil se noget mere specifikt, når man kører rundt. Shit, den er vild. Ja, det er sådan en anden kategori, ikke? Kompressormotoriserede Mercedes'er fra. Så nogle af niche-kategorierne er sådan helt vildt nichede. Men samtidig er det bare igen nogle af de allersmukkeste, allerdyreste, allerbedste og mest velholdte eksemplarer, man simpelthen har samlet her ved Villa d'Este. Det er sindssygt fascinerende. Sindssygt, altså. Det er sådan en dybest set datidens Le Mans-bil, ikke? Se, hvor fine de er. Prøv at se detaljerne. Og det er det nok min favoritkategori. Det er konceptbilerne. Konceptbiler er de her biler, som bilproducenterne eller designhuse laver i one-offs for ligesom at teste publikums interesse og se, om det er noget, der kan sættes i produktion. Og noget af det meget ender faktisk i produktion. Men den her kategori handler om konceptbiler. Her er det Zagato, det er et designhus, jeg talte om tidligere, som har lavet en åben roadster, men som har en Maserati-motor under hjelmen. Den er... Proportionerne er bare helt rigtige. Ikke så slet mærke til, hvor lav den er. Og den måde sideruden her ligesom tager det der kink ned. Det er på alle måder et stykke fascinerende automobil med en virkelig, virkelig elegant bagende. Og det fortsætter heroppe. Hele striben af konceptbiler. Lad os da lige tage dem fra en ende af. Her har vi Arese, som har lavet den her Superleggera. Altså, den får lidt samme form som de fleste superbiler, fordi de ligesom bliver formet ud fra det aerodynamik og performance. Men, og her er der så de Tommaso, som er et bilmærke, der blev lavet af en lidt ekscentrisk argentiner, man holdt til op ved Modena, men som åbenbart stadigvæk i et eller andet omfang lever lidt, selvom de egentlig var lidt lagt i graven. Så er der denne her. Fuldstændig vanvittig Bugatti Bolide. Lad os tjekke den engang.
Det er jo med selvfølgelig en W16 motor. Det er jo dybest set en Chiron indenunder. Men en fuldstændig vanvittig, det er jo en racerbil. Langt over 1000 hestekræfter. Her har vi. Marianne. Som er lidt mere low-key. Lidt mere nede på jorden. Lad os se den fra en gang. Deuce på Janne, den er crazy. Prøv at se den måde, at baglygten er en stor snod, der cirkler rundt her. Altså i virkeligheden ikke, så er de her koncept-hyperbiler jo faktisk federe bagfra end forfra. Ja, bagen på Tamarzonen er jo fuldstændig vanvittigt. Altså det er konceptbiler, som ikke nødvendigvis er i produktion ude at køre nu. Undtagen den her fra Glickenhaus. De var med på Le Mans sidste år. De er for fede. De laver nogle crazy biler. Amerikanere, som ikke lader sig imponere eller skræmme af noget som helst. Et sæde. Bum. Og afsted. Ikke så meget gylde der. Det er altså mit yndlingskategori, men det er også det der, de her biler, ikke? De taler jo til os drenge, og de taler til drømmene, de taler til vanvittigt, de taler til om, hvad der måske kommer i fremtiden, og det kan man som bilentusiast godt blive opstemt over. Man kan godt blive opstemt over de gamle biler også, og det er fascinerende, at de jagter 300 km i timen, og de der kompressorfodrede Mercedes'er fra mellemkrigsårene var vildt, vildt fede, men altså det er her drømmen virkelig lever. Nogle gange kan man bare komme til at lave video for hurtigt. Jeg gik lidt for ejeren lige før, og nu kommer jeg tilbage, og så står der Daytonaen, den kileformede V12 fra 70'erne. Jeg elsker den her bil. Den er så usandsynlig fed. Og alle jer, der har set Miami Vice, ved hvad jeg snakker om. Selvom den bil Miami Vice i virkeligheden ikke var en rigtig Ferrari, men for lidt. Wow. Jeg ved godt, jeg sagde lige før, at det var de der konceptbiler, der var mine favoritter. Jeg sagde også, Ferrari er noget fed, og jeg synes også, de biler, der jagter 300 km ud. Time og fede, men de her biler, det er sgu nok de fedeste. Det her, det er det hjørne, hvor de parkerede biler, som er født til et liv på racerbanen. Og der er altså nogle ret, ret vilde og unikke biler i blandt dem. Især den der, Nissan derovre, den kommer lige tilbage til. For lad os lige starte historisk i den rigtige ende. Prøv lige at se den her Maserati. Så Maserati er i dag mest kendt for at lave luksusbiler. Men de har altså lavet nogle legendariske racerbiler igennem årene. Den her fra 1954, A6, og dens former er simpelthen så vanvittigt smukke. Men er de smukkere end denne her? Så tænker du sikkert James Bond. Men den her er faktisk født til at køre race. Og Aston Martin var på Le Mans. Så er der den her over. Det er en 356, men med en speciel front, fordi den skulle være mere aerodynamisk. Designet Abarth, som er dem, der ligesom også tunede fjatter, og i dag er mest erkendt måske for at have tunet fjatter. Det er ikke nødvendigvis den kønneste 356'er, men aerodynamisk, der er den bedre egnet til race. Og dengang havde man altså en fornemmelse af, at luften skulle slippe bilen på en fornuftig måde. Det er ja, livet før vindtunneler, ikke? Den der. Den er også fed. Og igen, formen, den bryder luften godt, og den skal slippe luften godt. Så man havde en fornemmelse af, hvad der skulle til, uden man præcis vidste, hvad det egentlig var. Så er der den her, altså AC Cobra, er jo en legende. Historien om AC Cobra er i virkeligheden, at den lille britiske bilfabrik AC lavede en sportsvogn, som var sådan lidt boglam, og så fik Carroll Shelby i USA fat i karosseri, vinklede en gigantisk V8-motor ned foran, og så havde du pludselig en racerbil, som i den grad kunne sparke røv. Så den startede som sådan lidt en spag MGA-agtig konkurrent, og blev så til en af de vildeste muskelbiler. Og i dem af jer, der kan huske filmen Bad Boys 1, slutscenen, hvor skurken desværre kører sådan her. Den er så fed, og så lyder den så vild. Her F40, måske min ultimative favoritbil her i hvad hedder det, race trim gadebil, 324 km i timen nåede den op på, og var den hurtigste lige indtil Lamborghini Diablo blev lanceret lige efter, der kørte 325, fordi sådan er det med Ferrari og Lamborghini, de konkurrerer hele tiden, men den fandtes altså også i en Le Mans version, og der er i navnet F40 LM.
men den ser altså for vild ud. Så er der denne her, Nissan. Nissan besluttede sig for, at de skulle simpelthen vinde Le Mans. Til det lavede de nogle forskellige biler. Det her, det er 350'eren. Den her bil, specifikke bil, har kørt på Le Mans. Blev nummer 5. Og den vejer kun lige omkring 1000 kilo. Og hvis man fjerner restrictoren til luftindtag og benzin, så får du faktisk en bil, der har 1000 hestekræfter. Men i Le Mans sætter op har den lige under 700. På selv den hækving der, den er virkelig, virkelig vild. Og så slutter vi af med Maserati, for som jeg siger, Maserati er i dag mest kendt for at lave nogle luksuriøse gadebiler. Ghibli, Quattroporte, der er så lige kommet den nye MC 20, som i virkeligheden måske kalder en omfang af afløser for den her MC 12. Den her MC 12 var en gade, eller var en racerbil, som Maserati lavede for at vise, at de stadigvæk kunne noget på racerbanerne. Den kom, den så, og den sejrede, og så forsvandt den igen. Den havde en ret kort racerkarriere, jeg tror der var 2 år. Den nåede at køre, og der vandt den globale GT løbsserie. Og hvad har man så med at bevise? Inden under, lidt sjov historie, i virkeligheden er den baseret på teknologien fra Ferrari Enzo, fordi at de dengang, Ferrari og Maserati, var tættere i familie, end de er i dag, og lå faktisk under den samme selskab. Race on Sunday, sell on Monday. Det er virkelig det, der er ideen med at lave racerbiler oprindeligt. Også fordi det er sjovt, du kører hurtigt, du gør alle mulige ting. Men pointen er, at du har nogle biler, du gerne vil sælge, du har et sportsmærke, og hvis de vinder på racerbanen, så er der flere folk, der synes, det er meget fedt det der. Sådan en bil skal jeg da også have. Og det er faktisk det, kan man sige, der er pointen med dem alle sammen. Alle de her mærker her. Nissan skulle ikke pludselig til at bygge racerbiler. De skulle sælge nogle biler. Ferrari skulle holde deres traditionen i hævd. Alfa Romeo dernede skulle vinde, Porsche, Aston Martin, Maserati. Den samme står hele vejen rundt. Race on Sunday, sell on Monday. Fantastisk. Mens jeg lige sidder her og nyder en kop kaffe i medieområdet, så kan man sidde her og hygge sig med og se alle de biler, der er med i alle de modeller. Og der er altså en del kategorier, jeg er omkring her, er The Golden Age of Elegance. Der er kompressorbilerne. Så er der 150 år siden Villa d'Est åbnede. Hvad hedder det? Ferrarierne. Altså, der er masser af forskellige biler og kategorier. Men i virkeligheden, jeg har ikke været til en hundekonkurrence, så jeg tør ikke sige, hvordan det er, men i virkeligheden er de her jo for at vurdere på deres biler. Vurderet af de bedste dommere imod de bedste konkurrenter i hele verden, når det handler om plastiske biler. Så mens vi bare går rundt og hygger her, så står ejerne helt stille og roligt ved deres biler og er spændte på dagens konkurrence. Og når dagen er omme, når arrangementet er overstået, så må vi køre hjem og sige, at jeg har den smukkeste racerbil i verden, eller jeg har den smukkeste og mest velbevarede jagt på de 300 km i timen bil i verden, eller med konceptbilerne eller noget af det andet. Og det er et fantastisk og fascinerende mikromiljø, det her. Og der er jo nærmest ikke en bil her, der er mindre end 10 millioner kroner værd. Så de her folk er drevet af en fascination af biler, som I formodentlig også deler, og som jeg også deler. Og de har så bare gravet sig ned i nogle særlige hjørner af bilhistorien. Og det er, som bilnørd, er det så fascinerende at se de her afsindigt velholdte 20, 30, 40, 50, 60 år gamle biler. Jamen altså, Mercedes'erne derovre er jo fra før 2. verdenskrig. De er jo 80 år gamle, nogle af dem. Hvordan ejerne holder dem i den her fuldstændig fantastisk stand. De kan jo alle sammen køre, det er vigtigt at sige. Wow. Det, der er fascinerende, er også, at de her mennesker, de er her ikke kun for at vinde. Jo, det er da fedt at tage en titel med hjem. Men de er her, fordi de godt kan lide biler. De er her, fordi de brænder for deres egen bil. Men de brænder også for de andres biler. De brænder for at diskutere biler. De brænder for at debattere biler. De elsker at vise deres øjesten frem. Og de elsker at diskutere og fortælle og præsentere. Og det er i virkeligheden essensen af bilentusiasme. Og de er formodentlig ikke enige om, hvilken bil, der er den
fedeste racerbil, eller den fedeste, nu jagter vi 300 km i timen, barrieren. Men de har alle sammen en god historie og et godt argument for, hvorfor lige netop deres bil er den bedste, smukkeste, fedeste i den kategori. Og det er det, der gør biler så fascinerende. Biler er ikke noget, vi er enige om. Biler, det er et eller andet sted noget. Biler er noget, vi diskuterer. Biler er noget, vi snakker om. Biler er noget, vi er passionerede omkring. Biler er noget, vi kan diskutere. Og jo mindre vi er enige, jo federe er det i virkeligheden, ikke? Fordi ellers ville der ikke være den her kæmpe mangfoldighed. For eksempel den der BMW dernede bagved. Jægermeisteren der. Jeg synes, det er en øje bag. Jeg synes, den er styg. Hvorimod den, der står hernede, det er nok den smukkeste BMW, der nogensinde er lavet. Men det er jo bare mit perspektiv. Der findes helt sikkert folk, der synes, at sådan en sindssyg touringcar Jægermeisterbyt der er det fedeste i hele verden. Og så lever bilentusiasmen, hvis I spørger mig. Det er rimelig fascinerende, når dommerne går igennem bilen her. Er det blinklys, er det til sådan? Til højre, til venstre. Det er lige tjekket langt lys, kort lys, om bilen starter. Altså det er nu helt fra de helt banale ting til, om bilen er original, om det er samme nummer på motor og på chassis. Hele pakken, det er fantastisk at se fuldstændig punkt for punkt for punkt. Så det er bilsyn. Møder folk med en fantastisk historisk kendskab, for det handler også om, at bilen skal være unik. Hornet virker, alt er godt. Bilen skal være unik, og den må også gerne have en spændende historie, nogle spændende ejere. Og så det er summen af alle de ting, der gør, om en bil vinder sin kategori eller ej. Noget af det, der er super fascinerende ved alle de biler, der er på udstillingen, er, at de har alle sammen en helt, helt unik historie. Tag den her bil for eksempel. En af de sidste Bugatti racerbiler, der blev lavet, inden de store Bentleys tog i 1930'erne er domineret. Den har aldrig været restaureret, så det I ser her, det er bilen. Den startede med at køre i Frankrig, og derfor havde den den blå farve, I kan se, der er slidt af herinde. Frankrigs nationale racerfarve. Sidenhen blev den købt af den belgiske konge, og de racede åbenbart i sort med en royal stribe ned ad siden. Så den her bils historie er, at den har simpelthen tilhørt den belgiske konge. Og sådan er det med de alle sammen. Unikke, fede historier. Jeg kan sagtens forstå, hvis ingen af jer har hørt om bilmærket kort. Det havde jeg egentlig heller ikke end i dag. Men det er heller ikke så meget bilmærket interessant, som det er den her bils historie. Den her bil, den blev produceret til den amerikanske langdistanceflyver Emilia Earhart, som fik den året inden hun forsvandt ud over Stillehavet. Så det er en del af bilens historie, er, at den både er bygget i den amerikanske, du kan tydeligt se på designet, den amerikanske bygning. Den her bil har altså en tilhørt Emilia Earhart, verdensberømt flyver, som forsvandt over Stillehavet i slutningen af 1930. Har du nogensinde hørt om Hispano Suiza? Nej vel? Men det er altså et fantastisk spansk-svejsisk automobilarrangement, som i 20'erne og 30'erne var datidens svar på Rolls Royce, altså den primære Rolls Royce konkurrent. Denne her specifikke bil var ude på en testkørsel i midten af 30'erne, eller fra 35, så 36, kørte den en testkørsel fra Paris hele vejen ned til Sydfrankrig og tilbage igen. Og da den kom tilbage i butikken, der stillede de den her bil på et stykke hvidt papir. Og der stod den hele uge, uden at den dryppede hverken vand, olie eller brændstof. Igen, fabelagtig og fantastisk historie. Og så er der den her. En af de berømte Rolls-Royce 20 HP. Den her bil blev bygget i 1927, sendt til Rolls-Royce of India, hvor den kørte som et demonstrationskøretøj, og den faktisk også blev testet under indiske klimaforhold. Og så blev den købt af en lokal fyrste, og i dag er den også ejet af en indisk prins. Og den her bil, den er altså over 90 år gammel. Man kan kende en 80-bil, når man ser en. Det, jeg ikke lige fik sagt om Bulldoggen her, var, at den her bil er en del af den her 300 km i timen drømmekategori. Og i stedet for klaplygter, så klapper fronten simpelthen ned, når man skal have lys på, og så klapper den op igen, når man skal høre. Det, der er vildt med den her Aston Martin, er, at den blev faktisk aldrig nogensinde færdigbygget fra Aston Martin af. Den blev bygget til at skulle køre 300 km i timen, men de gjorde den aldrig nogensinde færdig. Det, der så sket er, at der er en samler, som simpelthen har købt bilen, gjort den færdig, og den har netop vundet prisen som Villardes mest spektakulære bil.
Og det han har gjort, han har bygget den færdig, og ved I hvad så han har tænkt sig? Så han faktisk tænkt sig at få den til at ramme de 300 km i timen, som Aston Martin aldrig fik den til. Prøv lige at se. Gigantisk motor. Den historie skal jeg nok følge op på, og prøv lige at se, hvor 80-agtigt kan det lige blive. Og den måde dørene går helt ind under bilen på. Den her bil, den er super fascinerende. Wow. Hvis du er til biler, og du er til klassiske biler, så er der stort set ikke noget vildere sted end her. Villa d'Este. Foråret. Bredel. Homosø. Og jo, der er Pebble Beach i USA, og så er der Goodwood Revival, som også hylder de klassiske biler, men der er nogle af de få steder, hvor du samler nogle af de aller fineste biler. De aller smukkeste omgivelser. Og det er lige til at blive forpustet af sådan en motorentusiast som mig. Så jeg håber, I synes, det var fedt at lige få et kig indenfor i den her verden af million dyre biler, fordi helt seriøst, på det her lille område, der er 400x400 meter, der står biler for, jeg skulle til at sige, milliarder af kroner. Det er ret fascinerende, for det er jo bare gummi, stål og glas. Tusind tak for lige så meget. Her. Kuffert og kørehandsker. Der var i Norditalien med Komosøen for at se på smukke, klassiske biler.